Har du stress inde på livet, så ved du, at det er rigtig svært at skabe balance og stabilitet og overblik i et liv. Det er svært for dig at finde den der ro, som du i virkeligheden har rigtig meget brug for lige nu. Hvis det er der, du er, jamen så siger jeg bare, værsgo. Hos mig kan du nemlig få nogle velafprøvede gode redskaber, som du kan dykke ned i enten til dig selv, eller din kollega, eller din medarbejder, eller måske har du bare lyst til at dele dem med en ven.